så kommer blodet op i hovedet, det springer. Hvis du får stærkt blodtrykket, så dør du. Nej, Og hjertet vejer 14 kilo. hjertet. Ja. Ja. Men altså, har det ikke 2 hjerter, eller hvad? It has something like a second heart, yeah? No. Only Morten have second heart. No, but that's probably Nej, the, det var that's regulatoren, probably the der var regulator that Yeah. he mentioned. Yeah. Det var smart at have 2 hjerter, Jamen, der kunne banke for forskellige. blodtrykket er enormt højt, men inden blodet kommer op i hjernen, er der en regulator, sådan så der. Hjernens blodtryk er normalt, ligesom vores. Okay. Ja, det er sgu da underligt. Nej, det er ikke. Og så i solen. De er så flot. Det er lidt grimt. De er mærkelige. Men prøv at se røven. Det ligner sådan en zebra-røv, ikke? Mm. Eller, So have you seen lions take one? I've seen one fall over, yes.